det er... Samme opgave er ikke svær nok i forvejen. Det tager nok lidt tid. Ja, det er jo det. Ah, du skal bare gå højt hen ved, inden du går ud til tredje. Så kunne du måske gå tilbage samme vej igen. Det er helt sikkert. Gå bare op til 4.000 lige inden du går ud og runder af tredje. Og det er snævert som ikke. Men det er hverken Chris eller mig, kan jeg godt lide dig. Hej. Ikke så langt i hvert fald, hvis det skal være dit forhold. Så skulle det have været 18 meter, ikke? Jo. Men der har du problem med at komme rundt i snev og sådan. Ja. Jeg skal nå som ikke til her i hvert fald. Ja, det kan godt være, det var en god idé. Det er jo den bedste af de standardpladser der. Det var ikke så let. Og det kører godt nok. Det var cool. Nej. Har du fået fat i noget, Tim? Nej, jeg tror, at CC har fat i noget her. Det er så nemt at ramme ved siden af, når det er snævert så lidt. Thank you.
God aften. God aften. Og jeg har svært ved at finde rytmen her. Du skal bare op på ørerne. Bestiller ikke andet. Bye.
Og det er Egil, der har lavet den her. Okay. Er det noget af det henne, Claus? Ja, 2,4. Ja, jeg prøver at komme derhen. Op og ned, synes jeg. Ja, det er de nok bare. Man kan simpelthen ramme 10 meter på siden af, når det er så snævert. Thank you.
den lige er. Så skal man vente til, at der starter en ny lige uden efter starten, så man kan se, hvor den er henne cirka. Ja. Ja. Det bliver ikke en af de opgaver, man har lyst til at flyve efterfølgende på jordbanen. Det tror jeg sgu heller ikke. Jeg tror, det er en rigtig grøn tur, faktisk. Ja. Men serverne er næsten fyldt op i hvert fald.
Thank you.
Thank you.
der er gode point, hvis man kan gennemføre. Det er der vist. Det er der vist ingen tvivl om. Jeg ligger og kører rigt her nordvest. Ja. Hænger lidt på røven nede. Ikke når jeg kigger på dig, så er du noget højere. Ja, 1730. Der er jo bare lidt, der spyder der, når man kigger. Ja, det er fordi, det er på grund af bjergene og højtrum. Ja. Det går ikke lige frem stærkt det her. Nej. Ja. Jeg håber vi kan nå derhen. Jeg synes i starten, vi havde ikke rigtig noget valg andet at tage ud, for der var ikke flere skyer, der gav noget. Nej.
Hvad med Claus? Kom du med os? Nej, jeg er først lige startet. Okay. Du kan tage den på den ridge, du kan se forude det første stykke over. Ja, hvis jeg kan nå derude. Ja, det har vi andre kunne uden at kunne. Kør op. Nej, ikke blive alt for hurtigt, Claus. Nej, jeg flyver de der 140 eller sådan noget. Jeg ligger på 125. Det er rigtigt, så. Jeg tror, resten af bundetoget er ved at køre herindefra nu. Ja. Når man er færdig med den skrænt, så skal man da have fundet noget andet, skal man ikke det? Så skal man køre nordpå, lige nord på blå linje, der er skrænt igen. Thank you.
bye. Ja, yeah, bye bye. Ja, yeah, det var ærgerligt. Det var meget svært. Yeah. Rimelig svært. Jeg kunne sgu ikke komme op. Nej, jeg kom slet ikke op. Der er det ikke nede i 1000 meter, og 8, det laveste jeg var, det er 805 meter. Men, så kom jeg lidt op i 1000 meter igen, så, men så røg jeg ned igen. Så var det slut. Ja. Men nu ved jeg en hel masse om at lavræs. Ja. Jamen, jeg er slet ikke kommet afsted nu, Bent. Ej, okay. Jeg ligger 23 km væk. Nå, ja. Enkelt kan jeg drive ned, hvis jeg får fat i noget. Ja. Det er det. Kan I have en god tur? Jo, tak. Ben. Tak. Ja, tak. God aften, Lange. Jeg skal lige høre, jeg er nu ikke med på jeres server. Er det vigtigt, at man lander? Ja, ja, det er. Selvom jeg ikke har tastet ud, eller noget som helst. Ja. Nu har jeg været under, jeg tror, en 22 termikker, og der er intet i det her område. Nej, den er super svær, og det er svært, at man skal helt op på landet. Ja, men jeg ligger nede i 400 meter nu, og er 30 km hjemmefra. Ja, så land nemmere i stedet godt. Og risikerer et crash. Og jeg skal bare arbejde i morgen, det kan jeg godt se, det kommer til at tage lidt tid, den her. Ja, det ser sgu lidt trist ud. Jeg tror, jeg går ned på en mark, så må I have en rigtig god tur, for det her, det gider jeg sgu ikke. Undskyld. Nej, det er nærmest heller ikke. Ja, men tak. Nå. Skal man uploade? Ja, så kan de ikke se, at du er landet. Det kan du roligt gøre. Okay, det gør jeg så. Det
Der er et eller andet sted underligt, fordi serveren har jo skrevet, at jeg er landet. Ja. Men det gjorde den også sidste gang, jeg blev snydt. Ja, opdøv heller på en sikkerhedsskyld. Ja, det tror jeg også, jeg gør. Er I på A-serveren? Og vi er på C. Nå, okay. Og det er bare, jeg så, at A-serveren var fyldt, så tænkte jeg, er det ikke den, I plejer at flyve på? Nej, vi plejer kun på en server, hvor folk ikke kan nå ind. Okay. Nej, den bliver så hurtigt fyldt. Okay, jamen jeg blev bare lige holdt op af noget, så jeg kom lidt sent i gang. Ja. Jeg kan se, at jeg er ikke den eneste, der har uploadet og var nede og bide i græsset. Nej. Jamen, der er mange, der går døde på den her, tror jeg. Ja.
Ja, det var så det lette ben. Har I været den første? Ja. Nej, jeg mangler 24. Ja. Thank you.
kan give helt vildt inden på den kant der 5 ender det ikke rigtigt. Hvad med det her sort, så man ikke kan se nogen ting? Ja. Det er ikke der en forskel, når man kommer lidt op bare til. Ja. Du ramte den lige 100 meter højere, end jeg gjorde i hvert fald.
Hyha, nu kom jeg op i 2.000. Skal jeg bare lige nå at starte ud? Hvor er det fint derovre af? Ja, det tror vi også, vi skal, tror jeg. Skal vi se til mig, om vi kan finde det ned under den eller den næste? Ja, det er jo lige det. Jeg kører lidt til højre for dig. Og prøver at finde det. Hvis ikke jeg rammer det, så går jeg sgu ned. Ja, for vi skal da helt i top her for at komme udenom det der foran. Ja.
skal lige til. Jeg holder mig lidt ude i venstre, og du holder dig i højre. Ja. Så vi lige har lidt separation her, så vi ser, om vi rammer. Det var det, jeg tænkte også. Uha, nu er de at starte ud. Godt, Egon. Det var flot, Egon. Det er nu lidt kraftigt, til ikke begynder, skal du se. Kæft. Hvad er der sidste boble 9 km nordvest fra Amerika, eller starten? Jeg tænker, nu prøver lige den. Skal jeg ikke en skide til? Skal jeg noget, ja. Det var mærkeligt, den ligger i den sydlige del, ikke? Den der fløj længe, så den ligger på 104 km. Ja. Ja, men jeg kan ikke få den meget over 2. 2,2. Bare på hjørnet. Ja, 2,5 nu. Ah, den kommer stille og roligt. Ja, ja. Skal jeg tænke på, at det tager lidt tid, inden den er integreret, den følger mig. Ja. Og efter tre omgange, nu kan jeg se, at vi træder en stil. Ja. Fik du fat, Finn, derovre? Flot. Du er langt foran også nu. Det er en rejsetur, det her. Ah, mon dog. Ej, det kan være, man ikke lader det. Det tror jeg heller ikke. Jeg tror, det er hurtigst, hvis vi kommer hjem, det bliver lige over 100. Godt, der er nogle høje baser i det mindste. Ja.
at vi ikke valgte den Tim der, og den dør bare. Ja. Jamen, jeg har heller ikke lyst til at komme i læ derinde på et sky, som man højst sandsynligt ikke rammer. Nej. Thank you.
server, der flyver. Han ligger ind til højre for mig ind ved bjerget. Ja. Hallo, kan man komme op her ind, Finn? Jeg ved, om vi er højt nok op til det. Ja. Det er godt nok langt ude nu. Ja da. Hvor langt er I kommet? Til? Okay, tak. Thank you.
Thank you.
går det dig til dem derude? Jo, det bliver roligt. Det ligger i 2800. Ej, det er fint nok, at du er kommet lidt rundt nu. Ja, det er. Ja.
men jeg har 11 til første. Jeg har 62 til næste. Ja. Det er bare ligesom de vender lidt forkert mange af. Ja, det hjælper jo på det spue af. Thank you.
tillykke. Og så er der han der vemmelig langt endnu. Ja. Og du har også 5 tommel? Ej, jeg var lidt længere om at komme op over noget meget højt. Er du det, Tim? Nej, jeg er langt fra. Jeg mangler mindst 20. Ja, det gør jeg også. 22. Ja, samme her. Er du så højt op? Nej. 1900. Okay. Ja, jeg er oppe i 39. Er du ikke nok kommet? Jamen det var jeg nødt til for at komme over. Jeg mangler den der pivot, der findes. Ja. Ej, det er godt at kende de der steder. Nu kan jeg se dig, Tim. Ja. Heroppe synker det 4-5 meter.
vej den op til dem til at komme over der? Ej, det tror jeg ikke. Jeg vil gerne have været op og ligge der, hvor du ligger, men ja. Nu stiger det også langt om længe. Thank you.
kæft, hvor de synker de kasser her. Ja. Er du nået vendpunkt? Nej, ikke nu. Nej, jeg er lige forbi. Ja. Tillykke. Jo, tak. Ja, tillykke. Tak. Efter første vendepunkt, gik I lige på, eller gik I lidt udenom bjergene der, og gik ind? Tak. Okay. Hvor højt nåede du i den pivot, det er fint. Du må være op omkring 4-5 km op der. Ja, jeg gik lige 52. Jeg kan næsten ikke forestille mig, at det andet det var den samme. Det var 12 plusser. Ja, inde i de høje der. Har du passeret 3 FN? Eller? Ja. Den skulle kun ligge i 1300. Okay. Ja, det kan jeg godt se. Høj. Man skulle faktisk have taget den fra nordsiden og så op over bjerget og tilbage igen. Fik han heller det så? Nej. Er det på den blå streg, du snakker om? Lige nord for der, ja. Okay. Ja, der er noget med 25-26 stykker. Og så vil du dreje til venstre ind til 4, ikke?
ligger så helt lavt, når man er i 4.000 nu. Thank you.
okay, når jeg starter. Okay, tak. Hvad havde du, inden du gik ud til at træde? Tak. Hvad er din gennemsnitsfart, Finn? Ved du det? Hold op. Så er det blot at få 160. Det må være, fordi du er højt. Okay, jeg hørte det som 160. Det hører jo som vestmænd. Han har sikkert taget en smutvej, som ikke var så god.
Ja, der kan du se, Tim, jeg er ikke nået længere. Nej. Har du vent her, eller hvad, Tom? Nej. Også man skulle have gået om på den anden side af bjerget. Gjorde du det? Ja. Ja. Har du vendt tredje tog? Jo. Har du det? Nej. Vej til anden. Ja, det er kommet alt for langt ned det om ved tredje, lige før tredje. Thank you.
Det er helt vildt. Det er fandme flot for os selv. Ja, det har man ikke. Nej. Det kan jeg godt forstå. Ja.
Det er godt tilfreds bare med at gennemføre turen. Ja, det er rigtigt. Den var faktisk ikke så svær, som man havde frygtet. Ah, det var en svær start. Jamen, han gjorde det samme som dig, og gik ind i bjergene i stedet for hele vejen udenom, som jeg gjorde.
Nej. Ja. Ja. Nå, men jeg er godt tilfreds med at gennemføre. Den så ikke nem ud. Den var lidt nemmere, end jeg havde frygtet, men... Ja, det var i hvert fald dyrt, det jeg gjorde at gå så langt udenom. Ja, jeg tabte alt det, jeg havde vundet igen. Jeg kører på en forkert side her til sidst. Ja. Der var tre mere, der fløj den vej. Jeg tror, du slår mig alligevel, Torben. Ja. Du startede ud noget efter. Skam, alt det gode højde ikke kan bruges til noget bedre. Ja.
Tillykke, Tom. Ja, tak. Tillykke. Nå, jeg skal tidlig op. Jeg vil skynde mig herfra. Det var en spændende tur. Hej, hej. Ja, lige måde. Hej. Ja, så godt. Ja, lige måde. User disconnected from your channel. Disconnected.